Hej Lea. Hej. Du var på sport i går også, ja. Og så chillet lidt her i dag. Hvad er det været fedest ved sport indtil videre? Jamen, i går der til koncert med Almfest. Sådan en lille singer-songwriter country noget. Inde i musikens lille sal. Det var rigtig fedt, rigtig intenst. Så var jeg til Veto og Thomas Kuhnsjøen, og det var også rigtig fedt. Mere den sal. Det var rigtig fedt. Der var simpelthen mange til Veto, så jeg. Ja, det var der. Det var der. Hvad så med i dag? Har du hørt noget i dag? Jeg hørte lige lidt af Majors derinde, men ellers så har jeg kun... Jeg har været nede på Stortorv og hørt en koncert dernede. Hvad går du så efter senere? Nu klokken er kun knap 4, men der må være nogle ting, du skal ud og høre senere i dag. Jeg skal ind og høre Slaraffenland nu her klokken 4, og så skal jeg ned og høre Hems fra Nineve nede i... hvad hedder det dernede? Svalegangen. Og skal høre Blue Foundation også, og forskelligt, ja. Ja. Nu ved jeg, at du har været til spot en del gange før. Ja. Hvad synes du om sådan pladsen i år, som den er indrettet? Jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg synes, det er rigtig fedt, at det hernede, det kommer mere i brug hernede, hvor at Gaffa også ligger nede. Og det er sådan, der er meget, meget mere plads på en eller anden måde, synes jeg faktisk. Så er det fedt med alle puderne og sådan noget, man kan smide sig og chille lidt en gang imellem. Ja, jeg synes det er rigtig godt. Er noget, du synes, der mangler på pladsen? Lige umiddelbart, nej. Der må godt have været nogle større bands eller noget lidt forskelligt, tænker jeg. Sådan lidt som... det kunne være Kashmir eller et eller andet. Nu ved jeg godt, det er sådan en upcoming meget af det. Men det kunne være fedt. Du savner nogle, skal sige, større hovednavn? Ja, lidt. Ja. Et eller to eller sådan noget. Det kunne være fedt. Ja. Jamen, få en god festival. Tak skal du have.